Jo, og sådan, det har hun her, og i dag så er det den søndag den 8. Og så tænder vi to lys i kvad, fordi det er en søndag i advent. Og ja, i dag der har jeg trænet lidt, fordi jeg skulle løbe op til min cykel, fordi den var gået i stykker. Altså, det var punkteret. Så derfor så var jeg nødt til at pumpe den op, og den pumpe der, den virkede ikke, så jeg var nødt til at tage min egen med. Så ja, så lidt træning fik jeg ud af det i hvert fald, og lige at løbe op. Ellers så har jeg ikke lavet så meget andet. Men det er altid godt at træne lidt, altså det skal man altid gøre i weekenderne, så men i hvert fald, jeg vil lige til hjem, og så vil jeg snakke med jer omkring noget bagefter. Så er vi tilbage igen. Faktisk, da jeg var på vej hjem af, så hørte jeg nogle fyrværkeri, og der tænkte jeg bare, er det ikke lige lovligt tidligt, og det synes jeg var lidt underligt. Men der var bare nogen, der skyder med af endnu, så fint nok. Men i hvert fald, det jeg gerne vil snakke med jer om, det er faktisk det, jeg vil gerne gøre efter bacheloren eller kandidaten. Fordi at lige nu så har jeg mest interesse i de ting, jeg har det sværest ved. Og det her, jeg har sværest ved nu, det er generelt matematiske fag. Og selvfølgelig, jeg tænkte på at fortsætte til kandidaten er færdig. Men jeg kunne også tage en erhvervsuddannelse relateret til softwareingeniør. Og jeg ved ikke, om man kan ligesom springe på midt i det hele. Men et af problemerne, det kommer nok til at blive at finde ud af, at finde en læreplads faktisk. Det bliver et problem. Og jeg ved ikke helt, hvordan processen i det kommer til at være. Jeg har set nogen, som har haft en erhvervsuddannelse, hvor de så bagefter kommer og hopper på universitetsuddannelser. Og der er mange, der siger, at der er mere prestige i at have en universitetsuddannelse. Det tror jeg ikke på, det er. Altså, der er rigtig mange studerende, som er kommet op på Aalborg Universitet, og det er jo rigtig mange, som er blevet optaget i de sidste par år. Og det synes jeg måske lidt, det er for meget. Og universiteterne, de kan ikke holde skik eller holde trit med pingpong. Og ja, de er altså i nogle problemer. Men i hvert fald, jeg ved ikke helt, hvad jeg vil efter bacheloren. Jeg regnede med at tage et eller andet matematisk relateret overbygning, men det ved jeg ikke helt. Og nu kommer min fremtid jeg til at se det her jo igen, så nu ser vi hvordan mine følelser eller hvordan mine tanker er efter bacheloren. Men i hvert fald, det var sådan en tanke jeg havde, og det er ikke fordi jeg tænker, at nu er jeg skoletræt, fordi det er jeg slet ikke. Jeg er ikke skoletræt, jeg vil gerne hele tiden lære noget, og det er også det jeg synes der er fedt ved og tage en universitetsuddannelse, fordi at de fag, man kommer til at lære, det kommer man til at, ligesom at benytte sig af senere i livet, selvfølgelig relateret til den universitetsuddannelse, man har taget. Og det synes jeg er mega fedt, og det synes jeg også er spændende. Og det, der jeg synes, der er mest er spændende, det er bare at lære generelt. Det er ikke at benytte sig af dem, men det er mere at lære dem. Og selvfølgelig så vil det være en fordel at kunne ligesom, bruge dem i praksis, men det har jeg aldrig prøvet før. Og det er også det, vi kommer til at lære op på universitetet, vi kommer til at lære at bruge dem i praksis på vores eget projekt, på i hvert fald sådan et vist niveau. Men i hvert fald, det er for nogle tanker, jeg gerne vil have skudt ud her. Men i hvert fald, god søndag, og vi ses det næste gang. Peace!